Halløj! Det er mig! Igen! Hvad sagde den ene Minecraft-spiller til den anden? Det ved jeg ikke. Han kaldte ham for en noob. What? Hvorfor det? Det var fordi, at han ikke spillede inde på Firecraft. Nå, det giver mening. Selvfølgelig. Til jer, som ikke har været inde på Firecraft endnu, så er der altså IP lige ned i beskrivelsen, og der står også her på skærmen. Firecraft, det er min helt nye server, som er åbnet for 2 uger siden nu, tror jeg. Den er super, super fed, og hvis du ikke har været inde på serveren endnu, så skynd dig i hvert fald lige at join serveren. Det kunne være mega fedt at se dig derinde og spille med dig i hvert fald. Og så er der altså også lige nu helt op til 25% rabat på vores ting inde i vores shop inde på serveren, så hvis man har lyst til at købe et rank eller, ja, I don't know, et eller andet inde på serveren, så er det altså nu, at man skal slå til, hvis man godt kunne tænke sig det. Hashtag reklame. Så ja, hop ind på serveren, det kunne være mega nice i hvert fald. Tjek vores shop ud, hvis du altså godt kunne tænke dig at købe noget, der er altså op til 25% rabat, og det var kun en uge. Men det vil jeg i hvert fald bare lige hurtigt sige, og så tænker jeg egentlig bare, at vi springer direkte ind i videoen. Halløj, drenge og piger. I dag så sidder vi simpelthen endnu en gang inde på Firecraft, som I kan se. Vi står her på min ø. Hvis I godt kunne tænke jer at join serveren, så er der altså IP på skærmen og nede i beskrivelsen. Det kunne være mega fedt at se jer inde på min server i hvert fald. Vi står på min skyblock her, som I kan se. Vi har nogle ø-medlemmer i baggrund, som løber rundt. Jeg kan se en Sinkwick, han har faktisk købt pro rank. Det er mega, mega nice i hvert fald. Så burde han meget gerne have adgang til Fly, tror jeg. Jeg ved ikke, om han har fået adgang til Fly. Jeg tror ikke, det billigste rank, der kan man ikke få Fly. Jeg ved ikke, om pro er det billigste, eller om ultra er det billigste. Jeg kan faktisk ikke lige huske det. Vent lige lidt. Nu skal jeg lige hurtigt, fordi jeg kommer altid til at bytte rundt på de to ranks. Det er ultra og pro, og så kommer fire. Så ultra er det billigste rank, så kommer pro. Okay, så han burde meget gerne kunne flyve, tror jeg. Nu prøver jeg lige hurtigt at skrive ISGO og se, om han har adgang til Fly. Insane quick. Hov, men vi skal lige skrive i IS-chat. Sådan der. Insane quick. Lad os lige skrive her. Han har mange alts. Sådan der. Har du Fly? Spørger jeg ham lige. Jeg kan nemlig ikke huske, om man har Fly med pro rank. Det tror jeg, man har. Ellers så har han ikke adgang til Fly. Han har ikke adgang til Fly. Nå, det vidste jeg faktisk slet ikke. Men altså, man kan altså også få Fly fra crates og alt sådan noget der. Så der er altså nogle forskellige måder at få Fly på. Men Fly, det er åbenbart en rimelig hardcore ting. Og ja, rimelig svær ting at få i hvert fald. Så jeg er simpelthen Fly her, som vi kan se. Men hvad hedder det? Inden vi lige starter på den her video her, så kommer dagens subscriber, som altid lige er på skærmen her. Hvis man gør selv tænker, eller kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så skal man jo lige skynde sig ned på den røde abonnerknap og trykke på den, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig og gør det, hvis du er ny, så vil jeg blive mega glad. Prøv lige at se, hvor glad jeg er. Ja, så glad jeg er, hvis I simpelthen har abonneret. Det kunne være mega fedt. Hvad hedder det? Hvad var det, han skrev? Jeg læste slet ikke, hvad han skrev. Altså siger ikke, at vi kunne bruge dem. Men når vi kunne bruge hvad? Bruge dem? Nå, de vil gerne have Fly. Ja, okay. Det kan jeg altså ikke bare give dem sådan der. Der kan I se der. 25% rabat, eller op til 25% rabat. Der er altså rigtig meget rabat inde på serveren lige i øjeblikket, så man skal virkelig være hurtig, hvis man godt kunne tænke sig at købe et eller andet. Nu så I inde i mit inventory, at jeg havde noget spændende, så jeg tænker ikke rigtigt, at vi kan, trække tiden ud med det meget længere. I hvert fald det, som jeg tænkte, at kunne være mega sjovt at lave i den her episode her, det er simpelthen, at jeg har faktisk skaffet mig nogle ting, og de ting, som jeg har skaffet mig, det er noget, som man kan købe inde på serveren. Det er nogle fire crates, som man kan få. De er sådan lidt semi-dyre. Der er selvfølgelig rabat lige nu, men normalt så er de altså sådan semi-dyre. Det er altså også fordi, at de er vold-OP. De er i hvert fald mega gode. Det er dem her fire crates marts, står der. Det er, grund til, at der står marts, det er fordi, at der kommer nok forskellige sæsoner af, Skyblock og alt sådan noget der. Og næste sæson, så beholder man altså ikke sådan nogle her crates og sådan noget. Der kommer altså nye crates, som man kan åbne. Så det er derfor. De er i hvert fald mega gode. Jeg tænker, at vi skal prøve. Nu har jeg sådan set to. Jeg tænker, at vi skal prøve at åbne en. Og så den anden ting. Der har vi Yuri herovre også åbenbart. Så den anden tænker jeg sådan lidt, at fordi jeg har nemlig modtaget nogle gaver og sådan lidt. Og jeg tror faktisk også, at jeg har nogle gaver her til Tutix. Wow, der er faktisk mange gaver. Jeg ved ikke, om vi skulle tage et kig på det først. Men altså, grund til, at jeg ville give den her i gave til mine ø-medlemmer, det var fordi, at de havde givet mig mega mange gaver. Så jeg tænker, at vi åbner den ene, og så den anden, den giver vi som gave til mine ø-medlemmer, sådan så at de kan bruge den. Måske skulle vi give den til Insane Quick. Han er sådan rimelig meget aktiv. Jeg tror, at han er den mest aktive. Det er nok ham, der bygger det hele og sådan noget. Jeg ved også, at Slays er rigtig aktiv. Så det kan selvfølgelig være, at det er en af dem, der... Wow, hvad sker der? Hvorfor rider de oven på hinanden?
Okay, det blander vi os ikke i. Hvad har det? Jeg tror, vi giver den ene til en Saint Quick, fordi han har også været med i en video, og han har ligesom hjulpet rigtig meget. Og han er også, altså jeg er rigtig, rigtig gode venner med ham. Jeg er selvfølgelig også gode venner med Slays, og hun hjælper også til inde på øen og sådan noget. Men jeg bliver nok nødt til at give den til en af dem. Så jeg tænker, at det bliver en Saint Quick, der ligesom får den. Han er også pro inde på serveren, så det, ja, selvfølgelig skal det være. Okay, det er selvfølgelig intet med det at gøre. Men jeg tænker, at vi skal prøve at åbne den første. Så jeg tænker, hvad er det, hvad står der her? Placer for at åbne crane kræver, at du er på din island. Venstreklik for at se indhold. Vi kan faktisk venstreklikke og se, hvad man kan få. Okay, så vi kan få commands. 30% chance for det. Okay, hvis Insane Quick får det, det kunne faktisk være mega godt. Partikler. Fire Kit. Vi kan få 800 board. Wow, der er faktisk stor chance for det. Okay, så kan vi få 5 millioner, 15 millioner, eller 40 millioner. Limited tool, limited gear. 400 diamond blocks, 400 emerald blocks. Diamond box, obsidian box, skeleton spawner, iron golem spawner. 5 iron golem spawners er der 32% chance for. Hold da helt op. Okay, og så er der fire rank. Det kunne være det vildeste. Altså, nu er jeg jo sådan set ejer, ikke? Så jeg kan måske ikke bruge det til noget. Prøv lige at overveje, hvis en Insane Quick eller sådan noget får det. Det kunne være sindssygt. Ultra rank er der også, og pro rank. Man kan faktisk få rank af den her crate her. Hold op, og så er der en masse coins, man også kan få. Hvad har det? Det, som jeg håber lidt mest på, det er Iron Golden Spawners, eller 40 millioner, eller Limited Tools, tænker jeg. Jeg tænker ikke, jo, boxe, det kunne også være cool. Obsidian Box, det ville være mega godt også. Men jeg tænker, at vi prøver at åbne den første, så, eller vi åbner, ja, vi åbner en, og så giver vi den anden til Insane Quick. Så vi åbner en, gutter. Vi prøver lige at skrive til dem. Gutter, jeg har en Fire Crate. Nu skal de lige komme herover. Hallo, Emilia og Emma. Og hvad hedder det, Slays. Nu skal de lige komme her. Ja, så skriver de sådan kom og se. Nu åbner vi den simpelthen. Hvor blev, en Insane Quick er her. Og okay, hjælper. Og ja, og Emilia og Emma. Okay, vi prøver at åbne. 3, 2, 1, nu. Okay, den åbner simpelthen. Åbner om. Hvad får jeg? Jeg fik 3. Nej, den ruller nu. Den ruller nu. Okay, det står nede i chatten, hvad jeg får, ved jeg. Den ruller simpelthen. Lad os prøve at se, hvad vi får. Hvad fik jeg? Jeg fik, du modtog kit fire. Kit fire. Vent. Engangs fire kit. 8 millioner. Limited gear. Jeg får 4 forskellige ting. Og 5.000 coins. Holy moly. Engangs fire kit. No way. Og limited gear, vent, hvad var det for noget limited? Wow! Vent, hvad var det for noget limited gear, jeg fik? Har jeg fået limited gear? Det ved jeg ikke helt, om jeg har fået. Jeg har ikke fået noget limited gear, jeg ved ikke. Jo, det kan være, det her armor her. Wow, det er mega godt, men det er jo selvfølgelig fire armor. Jeg ved ikke helt, jeg har også fået noget her. Hvad er det, jeg har fået? Fire tool. Det kan godt være, jeg ved ikke helt, hvad det er, der er limited ved det her, men det kan jeg selvfølgelig lige spørge Drax om det er en fejl, eller om det er fordi, at jeg har modtaget, man lidt limited, vent, har jeg modtaget kit, rank, starter, special kits, nej, det heller ikke kan, det spørger jeg altså lige hurtigt Drax om, hvad det går ud på, men den anden, som vi har, den skal vi simpelthen give til Insane Quick, så vi skriver lige MSG, Insane Quick, jeg har en gave til dig. Sådan der. Vi har lige en gave til ham her. Jeg har lige en gave til ham. Så den får han simpelthen her. Bum. Værsgo. Der får du den simpelthen, Insane Quick. Han får simpelthen lov til at åbne den. Den er til dig. Værsgo at åbne, min ven. Sådan der. Boom. Lad os se, hvad han får. Jeg glæder mig lidt til at se, hvad han får. Jeg håber inderligt for ham, at han får fire rank eller sådan noget. Det vil være vanvittigt. Ja, yeah, vi er klar. Åbner om 2, 1. Boom. Så ruller den simpelthen. Det bliver spændende. Det bliver mega spændende, det her. Hvad tror I, han får? Hvad får han? Det står nede i tænder der. Han vandt limited tools, 5k coins, 3k coins og diamant blocks. Damn, han fik mange coins. Limited tools. Jeg håber, han fik hans limited tools. Men hvad ligger der her? Fik du dine limited tools? Fordi jeg ved nemlig ikke, om jeg fik dem. Jeg ved ikke, om der var... Hov? Nå, det var Yui, der gik ud af staff mode. Jeg fik dem. Hvorfor fik jeg dem så ikke? Var det fordi, at jeg var... at jeg havde fuldt inventory eller sådan noget? Det ved jeg ikke, om det var en fejl med mig. Er de gode? Spørger vi ham lige. Er de gode? Jeg ved ikke, om jeg... Hvorfor fik jeg dem ikke? Det var sådan lidt underligt. Hvorfor i alverden fik jeg dem ikke? Det giver ikke nogen mening. Her. Hvad? Hvad siger... Nå,
Okay, lad os prøve at se. Limited tools. Sharpness VI. Er det ikke sharpness 9, 8 eller sådan noget? 5, 6, 7, 8. Det må være 8, tror jeg. Og Smite EV, Unbreaking X og Bane of Arthropods og Fire Spect. Og så er der... Wow. Efficiency 8, Unbreaking 8, Fortune VI. Det er Fortune 6. Åh, det er sindssygt. What? Det er vanvittigt. What? Fik ikke mine coins. Mangler 5K18. Mangler jeg også 5K? What? Vent. Var det fordi, vent, nu skal jeg lige op og tjekke her. Det var den nederste, nej, det var nummer 3 præmie, han fik. Og hvad var Limited Tools med mig? Var det også nummer 3 præmie, jeg fik? Det kan jeg kigge tilbage i videoen. Men hvis det var nummer 3 præmie, jeg fik, så er det måske derfor. Så er det måske, at den tredje præmie, der ikke virker. Hvad hedder det? Jeg skriver det til Drax med det samme til jer, der kigger med lige nu. Og når I ser den her video her, så er det 100% fikset. Og så skal, Insane Quick og jeg selvfølgelig lige hurtigt have de manglende ting, som vi mangler. Det kan godt være, at det tredje gevinst, der bugger lidt måske. Det kunne jeg godt tænke mig til, at det var. Hvad hedder det? Men det var simpelthen gaven til et ø-medlem på den her video her. Jeg tænker også lige, at vi skal kigge på de der gaver, som vi simpelthen har fået. Fordi vi har fået sindssygt mange gaver fra jer, er jeg ret sikker på. Mellem jackpot. Vent lidt, jeg skal lige være med. Hvor mange penge har jeg? 17 millioner. Jeg kan godt være med i mellempulje her. Var det ikke noget med, at Insane Quick sagde, at det er lige meget, at man smider 5 mil eller 1 mil? Så jeg smider bare 1 mil, og så håber vi på, at vi vinder. Okay, hvad hedder det? I hvert fald, så har vi fået en masse gaver fra jer, der kigger med derude. I har simpelthen været over. Hvorfor bugger min hånd sådan her? Sådan der. Okay, ja, I har i hvert fald givet mig en masse gaver i IS Warp Dudex Gaming. Og bum, så kan man simpelthen komme herover, og så kan man simpelthen kaste gaver ned til mig her, hvis man godt kunne tænke sig at give mig nogle gaver. Man kan så også grinde og sådan noget, man kan nakke dem op så sådan noget, få nogle forskellige ting. Man kan sælge bomber her, og man kan sælge potions her, og blaze powder. Ja, vi har åbenbart en shop, det tror jeg Insane Quick har sat op. Men ja, det har vi i hvert fald. Lad os lige se, vent, har vi tabt eller vundet den der? Den er ikke rullet endnu, tror jeg. Nej, den ruller nok snart. Hvad hedder det? Jeg går lige til ESGO, sådan der. Jeg venter lige på, at den ruller den der jackpot, før at jeg åbner min gave. For jeg er ret sikker på... den ruller nu. Lad os se, hvad får vi? Nej! What? Hvad? Vi vandt en jackpot? Hvad er chancen lige for det? Det var 1 million ud af 17. Det er 1 til 17 chance for at vinde den der. What? Hov, IS chat. Nej, det kunne jeg ikke stave til. Chat. Sådan der. Okay, det var... det var da... Hold da helt op. Join stor jackpot, der er en, der skal. Vi er på 33 millioner nu, drenge og piger. Det er jo vanvittigt, det her. Hvad? Hold da... Wow, okay. Nå, det er ret fedt. Hvad hedder det? Det er faktisk rimelig nice. Det her er rimelig meget op til over det der. Det vil jeg virkelig indrømme. Nå, i hvert fald, så skal vi tage et kig på de her gaver, som vi har fundet. Eller ikke fundet, vi har fået dem. IS Warp, Sigrunny. Okay, ja, det er bare et kæmpe shoutout til Sigrunny. Men Sigrunny, han har i hvert fald en mega god shop inde på serveren. Så hvis I godt kunne tænke jer at sælge jeres ting til mega gode priser, så kan man altså sælge dem over hos Sigrunny. Så står der her, tjek denne kiste, der kommer løbende gaver til Dudex fra spillerne og ø-medlemmerne. Til Dudex fra Leander, CH og Carlisso. Carlisso 1. Ja, okay. Ja, lad os, lad os tjekke den ud først. Oh my god. Det jeg er lidt målløs over det. Hold da helt op, mand. Hvad i alverden foregår der her? Hvad hedder det? Jeg tænker lige, vi ligger... Okay, vi har rollback kit, rollback og fire. Hold op, jeg har mange ting. Potions, det er lidt lige meget. Dem kan vi bare lige lægge der. Og det der, det er lidt lige meget. Dem der, den kan vi sælge for meget. Mobcoins, vi har en goldhopper, men de fungerer, hvis det ikke lige er øjeblikket. Jeg kan ikke helt huske det. Det var noget med, at Draxen slog dem fra, eller også han slog dem til. Eller... Jeg aner det ikke helt. Men hold op, vi har gode ting. Lad os lige hurtigt... Insane Quick, du kan få dem der... Og du kan få dem der, og du kan få det her, og du kan få det der, og det der, og det der, og det der. Ja, han får bare det hele. Altså, ærligt, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg tror, han ved det bedre end mig. Værsgo, du får simpelthen lige min ting. Hvad står der? Vi skal lige hurtigt i IS chat. Værsgo, skriver vi. Sådan der. Insane Quick. Sådan der. Hvorfor har han så mange alls? Bum. Boom. Han får simpelthen alle de der ting der. Nå, vi har i hvert fald dem her, som jeg gerne vil beholde. Fire key. Og så tager vi simpelthen lige alt det her. Og så gør vi simpelthen lad os lige se, vi smider det der derind. Og ja, det der derind. Fordi det kan man nemlig også sælge. Sådan der, vi sælger lige hurtigt alt det her. Og så ser vi, hvad vi får ud af det. 4 millioner. Okay. Okay, okay, det er rimelig voldsomt det der, og så har vi fået de her bokse også, og jeg ved ikke hvad, mand, bum,
og kul her. Det kommer simpelthen lige til at være her. Hov, den der, den kommer derop. Sådan her. Vi har simpelthen en guldboks også. Den er der. Og hvad havde vi mere? Var der mere i den her kiste, eller er den tom nu? Den er tom nu. Okay, så har vi simpelthen den her tilbage. Det her, det var simpelthen gaven fra Leander CH og Carlizo 1. Det var simpelthen den gave, som de havde givet mig. Og Insane Great, han blev sikkert 100% mega. Hvordan har jeg 148 millioner? Hvordan har jeg 148 millioner? Gucci. 69.000. Nej, det er simpelthen løgn, det her. Sikroni, 100 millioner. Vent, hvad? 4. Hvad har XX Andersen 4 milliarder, og Sikroni har 1,5 milliarder? Okay, hold da helt op. 100 millioner har jeg simpelthen lige fået fra Sikroni, fra en af de rigeste på serveren. Hold da op, en gave at få der. I hvert fald, vi har givet en gave til en Tankquick, og vi har fået 100 millioner. Vi har vundet en jackpot på 17 millioner. Vi har solgt for 4 millioner fra en gave. Og der er en, der skriver der, at han har en gave til mig, hvis jeg kommer hen på hans ø. Jeg kommer altså ikke ind på din ø, men hvis du ser med på den her video her, så kan man altså give mig gaver over i, hvad hedder det, den der. Ja, derover i, hvor man warper til min ø. Hvad hedder det? Lad os prøve at tage et kig på den her gave her. Den er altså fra spillerne og ø-medlemmerne. Oh my god, hvad er det? Pumpkin, det er vold meget værd, det her. No way. Og det her også. Og mobcoins. Nej, hvor mange er der her? 10 millioner. Nej, det er løgn. Hvad? Og hvor mange her? Der er 2 millioner, 3 millioner. Åh, man kan se det der. Vent. Nå, man kan læse det sådan nedenunder. Okay. 10 millioner, 409.000, 2,4 millioner, 3 millioner, 2,25. Og en Magma Cube spawner. Hvad? Okay. Det her, det er simpelthen ved at tage fuldkommen overhånd. Altså, jeg fatter ikke en pind af, hvordan folk, de har så mange penge, og hvordan de kan give mig alt det her. Det giver ingen mening op i mit lille hoved. Men det er rimelig voldsomt. Gav der 110 millioner, har Sikroni skrevet. MSG, Sikroni. Jeg må hellere lige skrive tak, men altså, hvis du ser den her video, Sikroni, så... Altså tak, jeg kan næsten, tak er ikke engang et ord, der passer til det. Hvorfor i alverden har han kigget Juri i vores, hvad hedder det, hjælper? What? Okay, MSG, Sikroni, det er for sindssygt. Tak, mand. Det er, jeg kan slet ikke sætte ord på det. Åh nej. 100 millioner mere. 100 millioner mere. MSG, Sikroni. Men altså, han er jo bindegal. Jeg fatter det simpelthen ikke. Jeg kan slet ikke engang. Sådan der. Du er bindegal. Jeg har ikke rigtig nogen ord for det. Han er bindegal. Vi er på 266 millioner. Det er en kvart milliard. En kvart milliard. Du modtog. Ja, nå ja, okay. Jeg troede lige, at det var... Men altså, jeg fatter det. Fatter minus, mand. Altså, hold da helt op. Okay, det her, det er i hvert fald nogle gaver. Det er fra Isabella til Judex. Og så har vi nogle flere bokse. Okay, det er en cold box. Tusind tak for den, Isabella. Den sætter vi simpelthen lige der. Hov. Ej, det er fordi, hun har renamed den. Nej, Isabella, den virker ikke, når man har renamed. Nej, det er jeg ked af. Det er jeg virkelig, virkelig ked af. Man kan ikke rename en box. Og ja, okay, det er der altså ikke noget at gøre ved. Det er Insane Quick, det... Ja. Ja, den sådan der. Hvad hedder det? Han skal bare WTF. Hvad hedder det? Vi må hellere lige hurtigt skrive. Det var fordi den var renamed. Sådan der. Ja, alright. Hvad hedder det? Så har vi nogle iron boxes. Dem sætter vi lige her. Sådan der. Og så kan vi simpelthen sælge alt det her. Vi skal altså lige over til ES Warp Sick Ronnie. Sådan der. Du er rig, skriver han. Ja, jeg ved det godt. Okay. Sådan der. Så sælger vi simpelthen lige hurtigt vores blaze powder. Det kan vi gøre der. Sådan der, hvor meget, vi kan ikke sælge flere, kan vi? Eller kan vi? Det tror jeg ikke, vi kan. Nå, jo, det kunne vi godt. Nå, okay, vi solgte det bare alligevel. Okay, cool. Og så har vi noget pumpkin her. Det sælger vi lige hurtigt her. Vi er så stinkende rige, seriøst. Det er sindssygt, det her mobcoins. Der fik vi 1.500, 2.200, 4.300, 16.000. Hvordan fik jeg lige 16.000? Var det, fordi jeg steg mob level eller sådan noget? Jeg har ingen idé. 5.000, 2.700, 19.000. Er det en fejl eller sådan noget, at jeg får så mange lige pludselig? Det ved jeg ikke helt om det er. Har vi noget inde ved vores EC? Vi har 3, okay, ja. Nå ja, vi har også dem her.
Ah, det er rigtigt, det er rigtigt. Dem skal vi lige hurtigt. Jeg kaster bare lige dem der til sikrene, dem gider jeg ikke af. Hvad har det? Vi smutter lidt spawn, og så bruger vi lige hurtigt vores fire keys, som vi simpelthen også har. Hold op, vi får oprettet, eller ikke oprettet, vi får opnået rigtig, rigtig meget i den her episode. Det er rimelig vildt. Lad os prøve at åbne den. Fire crate. Bum. Stor bombe. Mega nice. Den kan vi også få i minen. Så kan vi få... vi fik en emerald box. Vent, har vi sådan nogen hjemme på vores ø? Det ved jeg ikke helt, om vi har. Nå, vi åbner en til. Jeg fik emerald blocks og 150 coins. Sindssygt, mand. Wow, vi får opnået meget. Vi har allerede emerald blocks her. Sådan der. Og vi har nogle emerald blocks. Jeg kaster lige hurtigt dem her. Her. Stor bombe. Bam. Og bam. Sådan der. Jeg tror lige hurtigt, at nu har vi jo lige den her lucky pickaxe. Så den bruger vi lige hurtigt til at mine hele den her mine her. Som blandt andet kan købe. Eller ikke blandt andet, men den kan købes i vores shop, hvis man har lyst til at købe sådan en her ø-mine her. Den kan man simpelthen få. Vi har alle de her kister, som vi også skal åbne. Vi burde få alt muligt sindssygt ud af dem. Lad os lige prøve at gøre det. Sådan der. Vi fik dem her, og vi fik en masse penge også. Var det en mega? Det ved jeg ikke helt, om det var. Hvor mange penge har vi fået her? 3.800. Og vi har fået 34.000, og vi har fået 19.000. Okay, nice. Vi fik simpelthen lige nogle gratis penge, og vi har en masse blocks og sådan noget. Jeg håber lidt på, at vi kan få flere bomber. Vi fik... Wow! Okay, vi har mellembomber. Okay, den bruger vi lige til en start. Sådan der. Og vi har en megabombe. Boom! Den er mega fed, den der megabombe der. Det er altså den bedste bombe, man kan få. Vi åbner lige dem her. Vi har fået flere. Mellem... Og vi har fået nogle penge, og skal se, hvad vi har fået. 4.000, okay, det var ikke helt det vildeste. Men det er vel okay, det er vel okay. Lad os springe den der, og så har vi nogle små nogen. De kan bare lige falde dernede. Sådan der. Lad os lige prøve at se, om vi kan få flere bomber. Det vil jeg rigtig gerne have. Hvad fik vi? Var det en, det var en mellem? Og bum. Sådan der. Jeg ved ikke, var der ikke nogen kiste hernede? Der er ikke nogen kiste hernede. Hvad fik vi? Gav, du fandt en power key. Fedt. Det skal vi altså lige over at bruge i spawn, inden vi stopper fuldstændig. Der er en kiste med der. Lille bombe. Okay, der var ikke det vildeste. Lad os kaste den der. Bum, sådan der. Nice, man. Og så har vi heldigvis den her lucky pick, som også kan fås i slash buy. Så ja, man kan få alle de her spændende ting her, hvis man hvis man går ind i slash buy. Der er som sagt rabat lige i øjeblikket. Så hvis man har lyst til at købe noget, så det er altså i øjeblikket, at man skal gøre det, tænker jeg. Det det sparer man nogle penge på i hvert fald. Så hvis man godt kunne tænke sig det, så er det selvfølgelig nu. De har også lige startet event. Og det er super event. Vi har spillet sumo så meget i de her videoer her, så I tror det er løgn. Så jeg tænker ikke, at vi joiner det der event der. Lad os prøve at se. Nu har vi simpelthen fået alle de her blocks her. Lad os prøve, hvis vi kaster det der dernede og skriver slash sell. Bum. Hvad fik vi? 800.000. Og der var også lige en, der sendte mig 2,5 mil. Eller er det 25 mil? 1, 2, 3. Det var 25 mil. 1, 2, 3, 4, 5. 25 millioner. Oh my god, no way. MSG Young. Hvad er det, han hedder? Young Romkugle. Young Romkugle. Okay, fedt. What? Tak. Det er sindssygt. Altså, folk er så mega søde inde på serveren. Tusind tak. Hvis du sidder og kigger der med, eller kigger med derude i Young Romkugle, tusind tak i hvert fald. Vi er altså oppe på 300 millioner. 300 millioner. Jeg skriver lige hurtigt. Jeg tillader mig lige at blære mig lidt over for Insane Quick. Insane Quick. Hvad? 15 millioner mere? Nej. Hvad? Vent. Er det 150? Det er 150. Det er 150. Skal du have mere? MSG Young Romkugle. Hvad? No way. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til ham. Jeg ved ikke, hvad? Han har sendt mig sådan 175 millioner. Okay, jeg skriver det lige hurtigt til Insane Quick. Yes, sir, skriver han. Jeg skriver lige, jeg har en kvart milliard. Sådan der. Jeg tillader mig lige at blære mig lidt. Okay, vi har simpelthen en fire key. Jeg ved ikke, gaver. Er det ikke noget med, at der ligger... Jo, den der power key, jeg fik fra min, der ligger herinde. Så hvis man modtager sådan en power key, og det står på skærm, og man ikke har den i sin inventory, så ligger den altså inde i gaver. Så jeg skal bare lige... Hvad er det, jeg skal trykke på? Skal jeg trykke på den? Næste side. Nå, jeg fik den der. Okay, nice. Hvad skriver han? Sygt, mand. Coinshop og køb pumpkin boxes. Kan man få pumpkin boxes? Så kan vi vise dem. Det fattede jeg ikke en pæn af, det der. Er der en pumpkin box, eller er klokken bare lidt for mange til, at han falder? Jeg har ingen idé. Jeg ved ikke. Også limited shop. Nej, coinshop. Slash coinshop. Mener han det? Limited items. Vent. Der er kommet limited items. No way. Der er kommet limited items, drenge og piger. Der er simpelthen kommet limited items. Okay, så det er altså ting, som man kan få fra... Klik her for at købe 10 gange mob coins. Når det ikke med købe for coins. Okay, magma spawner. Enderman spawner. Hvad vil han gerne have? Han vil gerne have pumpkin box. Klik her for at købe denne limited box. Okay, jeg har
Ja, jeg kan godt købe, jeg mangler faktisk lige 7 coins, men det kan jeg bare få på et andet tidspunkt. Jeg køber i hvert fald nogle af dem her. Lad os lige købe nogle af dem til ham, tænker jeg. Lad os købe, vi køber bare 5, det er det vi har råd til. Så vi køber lige hurtigt 5 af de her pumpkin bokse, og det fungerer jo ligesom de andre bokse gør ud fra, bare hvor man får pumpkin. Det er faktisk mega smart, men pumpkin det er noget, at vi kan ikke købe flere. Vi har 5 nu, hvad hedder det, jeg har købt 5 pumpkin bokse, det skriver vi lige. Nå, vi åbner lige dem her, power key, lad os trykke der. Hvad fik vi? Vi fik en guld hopper, nice, og vi fik en fire key her, som vi kan bruge i firecraten. Jeg vandt 2 gange beacon, er det godt? Jeg ved ikke om 2 gange beacon, det var godt. Yeah, I don't know. Lad os prøve at lige smutte herover. Vi har, vi har allerede nogen her. Okay, det kan jeg godt se, det kan jeg godt se. Lad os lige smide dem op her. Der, der. Hov, jeg kan ikke smide nogen på. Der, der, der. Og der sætter vi den. Okay, lad os lige prøve at se om den her lucky pickaxe den virker på dem, selvom det er ja, okay, det virker. Bum, så fik vi en masse pumpkin her. Hvis jeg skriver smider lige dem der. Skrådstreg sell, sådan der. Hov. Wow, okay, slap af. Det var ret voldsomt. Vi tjente lige 400.000, tror jeg. Jeg har seriøst et, oh my god, jeg har en halv milliard nu. Jamen altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Lad os lige prøve at gøre sådan der. Og så slash sell. Der tjente vi lige 170.000. Okay, det er fuldstændig vanvittigt det her. Vi er virkelig op at have mange penge nu. Det er rimelig sindssygt. Men jeg tænker, drenge og piger, at det simpelthen var det for den her episode. Jeg håber, at I simpelthen har nydt den her video. Hvis I har, så smider det gerne et kæmpe stort fedt like på den her video. Hvis I gerne vil se flere videoer inden for Firecraft, skriv det ned i kommentarfeltet i hvert fald. Og så skynd jer da lige at subscribe til kanalen, hvis I er nye. Det bliver mega fedt at have med i hvert fald. Så går I heller glip af nogle videoer i fremtiden. Så håber jeg i hvert fald bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej hej!